Jeg spiller Peter Hermansen, som er nabo til familien, der ligesom er omdrejningspunkt for hovedhistorien. Han er en storbonde, der bor alene på en stor gård, og han har gennem mange år fået tilegnet sig al den jord, der ligesom ligger omkring familiens hjem, og er også meget interesseret i at erhverve sig det sidste stykke. Så han er sådan en han er sådan en rigtig storbonde, som har gjort det til sin métier og bare eje en masse land. Og så har været heldig at have pengene til det, og sikkert også haft noget næse for forretning, vil jeg sige. Hvordan skal jeg forklare om ham, uden at komme til at afsløre for meget omkring handlingen? Det er jo meget godt spørgsmål, men han har i hvert fald en interesse i at købe det her sted. Og måske har han en eller anden form for forbindelse til den her familie, som der ikke er blevet præsenteret i de første afsnit i hvert fald. Men det er måske hans påskud til gerne at ville have det. Der er noget ved den her gård, som han gerne vil eje eller have del i. Og jeg tror egentlig ikke, at det er sådan med noget ondt udgangspunkt, at han har den her interesse. Det er egentlig bare, det er sådan lidt en hobby for ham, lige så meget som det er hans profession eller hans fag. Hvordan har det været at spille den rolle? Det har været sjovt. Det har det virkelig. Det der med at være med i en juleklænder, det er jo sådan lidt en bucket list ting, tror jeg, i hvert fald for nogle skuespillere. Jeg har altid haft det sådan, at det kunne være virkelig sjovt at lave, fordi det er sådan en massiv tilstedeværelse der i december måned. Det bliver en stor del af julestemningen, især for familier, der samles omkring det hver eneste dag i hele december for at finde ud af, hvad der sker i den fortælling. Så det har været en kæmpe fornøjelse for mig med til at forløse og lave. Hvad synes du om jul? Jeg kan godt lide jul. Altså, jeg tror, det er blevet endnu mere udtalt, efter at jeg selv har fået børn. Jeg vil sige, der var også en periode, hvor jeg synes, at min glæde for julen og alle traditionerne og hele ræset kunne ligge på et ret lille sted, men jeg synes meget, at det er ud fra den glæde, man ser ungerne have i julen. Det er ligesom det, der gør, at den går hjem hos mig også. Det fylder meget for dem, og det bliver så komprimeret, det der, at man går virkelig efter og hygger sig på daglig basis, og der er gaver i luften, både til selve juleaften, men der er jo også pakkekalenderne, og der er den gode mad og oppyntningen og alle de her ting. Der er rigtig mange gode ting, gode historier og glædes over at fortælle igen og igen. Ikke? Så, ja, så det er sjovt at være med i sådan en julekalender, hvor at, jeg kan sige, det bliver sådan min børns generation. Hvor jeg tænker, nå, men dengang vi var på den alder, der så vi det her, og jeg kan jo huske tilbage på de julekalender, jeg så, da jeg var dreng, og så, som fyldte meget for mig dengang. Så det er også bare, det er sjovt at vide, at man er med til at lave noget, som måske kommer til at sætte sig dybt i nogle børn, som kommer til resten af deres liv. Ikke? Har du en favorit julekalender? Ja, det har jeg. Jeg har jul på slottet. Det kan jeg sige uden at tøve. Altså, den satte sig virkelig. Og det er både skuespillere, galleriet, der jo bare er høj klasse, og også selve handlingen, at man både er, helt apropos den her, man både er i virkelighedens univers, nu man siger, det er jo så bygget op omkring en kongefamilie, ikke? Men der er man også ude hos nisserne, og der er også en udefra kommende trussel, der vil komme og spolere julefreden, og det klarer de virkelig til UG. Jeg har prøvet på at vise den til mine egne børn, fordi den er jo tilgængelig på DR's platform, og der kunne jeg godt mærke, at de synes, det går lige langsomt nok. Altså. Men jeg blev stadigvæk blød om hjertet. Altså. Selvom det var nogle lidt grynede optagelser hister her, så synes jeg stadigvæk, det er en kæmpe, kæmpe fornøjelse at se den julekalender. Så det er klart min favorit. Hvad kan få dig i julestemning? God julemad. Og så når det er sådan, man lykkes at være julehyggelig, uden at det nødvendigvis tager udgangspunkt i, at det hele hedder gaver og sådan gaveræs og det der, at man skal købe og tilegne sig. Så når man egentlig bare kan hvile i julestemningen, i den gode fred og ro, altså og ligesom fokusere på de gode historier og den gode stemning, det,
Det er noget af det, jeg allerbedst kan lide ved julen.